Jo, alle sammen, der har hun her i dag, så vil jeg gerne lave en julekalender videoblog serie, hvor jeg vil lave nogle random videoer omkring, hvad der sker i december måned. Ligesom sidste år. Og det her, det er første søndag i advent. Og mega fedt. Men i hvert fald der, det bliver en videorespons til Deda, som snakker omkring, hvordan man kan lave den absolut billigste mad for, ja, så man bliver mæt og sådan noget der. Så, den måde, jeg har regnet frem til, hvordan man kan gøre det billigst, det er at købe noget kylling fra enten Føtex eller Bilka, og nu ser jeg tilbudsavisen her, hvor der står 189 kroner for 2,6 kilo kyllingekød, eller kyllingefilet, når rettere sagt. Og jeg mener også, der er noget i Bilka, som er endnu mere billigere, hvor der er helt 4 kilo eller sådan noget, det er helt sindssygt. Men det er rigtig meget, og det er rigtig billigt for månedbasis. Det er det første, man skal gøre. Det næste, man skal gøre, det er at pakke det ind i fryseposer. Læg det ind i fryseren. Og man kan se her, jeg tror, der er cirka 6 kyllingefilet stykker inde i hver pose, fordi jeg havde ikke så mange poser. Men i teorien, så er det jo, jeg ligesom laver for hvert måltid over 2 dage eller sådan noget. Så plejer jeg at sætte dem i poser på den måde. Så ja, det er i hvert fald den første ting, man skal gøre. Og selvfølgelig så kan man variere den kylling der med fisk eller noget andet. Random. Jamen, jeg fandt bare ud af, at det er allerbilligst at købe noget, at købe noget kyllingefilet, fordi det er jo billigst af det hele. Hvis I har nogle andre tilbudsting, I kan købe ting, man kan snakke omkring, så skriv det ned i kommentarsektionen. Det næste, undskyld, det næste det er at købe noget. Det er at købe noget. Pasta hedder det. Og det skal helst være fuldkornspasta, fordi at det gør en mere mæt. Og ja, det gør en mere mæt. Det er en rigtig god ting. Og hvis man vil det, så kan man købe noget grøntsager, altså gulerødder, kartofler, forårsløg. Eller andre random ting. Og nu tænker man sikkert, hvad med sovsen? Det er der ikke noget af. Jeg ved ikke, hvad du mener med sovs. Der er ikke noget sovs. Starter du om? Men i hvert fald. Det næste, det er også, at man kan krydre det lidt op for at give det lidt mere bedre smag. Med noget krydderi. Uanset hvilket krydderi det er. Man kan tage noget dild. Eller så kan man tage noget, hvad står der? Kryddermix ting. Åh, det kan man ikke engang se. Kan man se det? Nu? I don't know. Men i hvert fald, det er de ting, man kan gøre. Og igen, man kan variere det med nogle andre ting, som er billige. Altså, det eneste, man skal gøre, det er at købe noget kød og noget pasta. Det er det billigste. Og jeg ser tilbudsaviserne. Det hjælper faktisk på en del. Og det, man skal kigge efter, det er faktisk prisen per kilo. Fordi at så er det, at man kan se, hvor meget man sparer i forhold til de andre tilbudsaviser, der kommer. Og det jeg fandt ud af, det var, at Føtex, det var det billigste i hvert fald, sådan generelt. Og hvis nu, at I finder nogle andre bedre tilbud på det, så kig ned, så skriv det ned i kommentarsektionen. Og ja, det er sådan set det, jeg vil have til i dag. Så have en god første advent, og vi ses til i morgen. Peace!